Hej, velkommen til videoen her. Jeg hedder June Wierenfeldt og er psykoterapeut, coach og masterstresscoach. Og udover at have individuel terapi, så har jeg også parterapi. Siden du sidder og kigger med her, så forestiller jeg mig, at du har nogle problemer, som du måske har brug for hjælp til. Og uanset hvad det er, om det er stress, angst, depression, uhensigtsmæssige mønstre, jalousi, parforholdsproblemer eller noget helt andet, så er der masser af hjælp at hente. Mit bedste råd er at få hjælp til det, du ikke selv har kunne løse. Jeg ser desværre rigtig mange, som har gået og bøvlet med deres problem så længe, at ud over det oprindelige problem, så er de også blevet fulde af selvbebrejdelse og usikkerhed. De føler sig dumme og utilstrækkelige, fordi de ikke har kunne løse deres problem selv. Det er rigtig svært at komme i gang. Det er rigtig svært at få søgt hjælp. Det er nogenlunde den fortælling, jeg altid hører, når klienterne så kommer. Og hvis du sidder og har det på samme måde og synes, det er rigtig svært, så vil jeg bare sige, at du er bestemt ikke den eneste. Jeg tænker faktisk, det er meget normalt. Men prøv at lade være at være så hård ved dig selv. Du har jo blot brug for hjælp til noget, som du synes er svært. Som en tidligere klient sagde i slutningen af hendes forløb, så ville hun ønske, at hun havde haft samme tilgang til sine psykiske udfordringer, som hun har til den store kopimaskine på arbejde. Som hun fortalte, så når den store kopimaskine på arbejdet strejkede eller ikke ville køre mere, så tjekkede hun de lysende lamper og så, om der var noget, hun kunne afhjælpe. Og hvis det var mere papir i maskinen eller udskiftning af blækpatroner, så kunne hun sagtens klare det. Men hvis det var problemer, der var ud over det, så havde hun overhovedet ikke nogen betænkning med at kontakte kopimaskinmanden. For som hun sagde, så var det jo ham, der havde kompetencerne på området, og det var ham, der vidste, hvad der skulle til for, at maskinen kørte igen. Så hvis hun havde haft samme tilgang til sine psykiske udfordringer, som hun har til den store kopimaskine på arbejdet, så havde hun sparet sig selv for en masse ubehag, og var hurtigere kommet i mål med sine udfordringer. Så hvis du også vil spare dig selv for yderligere ubehag, så få hjælp til det, du ikke selv har kunne løse. Der er masser af hjælp at hente, og det er det hele værd, både tiden og pengene, det lover jeg. Jeg står i hvert fald klar til at hjælpe, og jeg glæder mig til at høre fra dig. Kontakt mig endelig.